Det var det, jeg lige skulle spørge om, så jeg kan helt stå her. Jeg sætter lige en timer til, fordi jeg er rigtig god til ikke at have styr på tiden. Men tak fordi jeg måtte komme. Nu ved jeg ikke, om I kender mig, så jeg vil bare lige ganske kort introducere mig selv. Jeg hedder Martin, jeg er 45 år gammel, gift, har 2 små børn. Jeg har været præst i 4,5 år, men det har jeg ikke altid været. Jeg har også været rocker, medlem af Bandidos, og har også 13 år i fængsel, har levet et meget, meget udsvævende og kaotisk liv. Så jeg er rigtig glad for, at jeg kommer til at tale til jer om netop de her ting her, om troen og håbløsheden. Så jeg tror bare, at jeg vil gå i gang med det her, og har sat tiden i gang. Jeg vil prøve på at komme med en forklaring på, hvordan livet, altså uden tro, det kan føre til en følelse af håbløshed, altså tomhed, meningsløshed og så faktisk eksistentiel frygt. Det er ikke mine egne meninger her i første halvdel af holdninger, som jeg kommer og bygger de her ting på. Det er i stedet for på anerkendte videnskabelige teorier og så filosofiske perspektiver, som jeg kommer ind for, ligesom for at prøve på og måske hjælpe jer med at forstå, hvorfor et liv uden tro, det kan være udfordrende. Ikke kun følelsesmæssigt og mentalt, men rent faktisk sådan helt, måden at være på. Tro, sådan først og fremmest. Hvad er det? Det er faste overbevisninger, sådan en tillid til det, man ikke kan høre eller se. Man kan tro på mange forskellige ting, men det er også sådan en religiøs måde at tro på, jeg kommer ind på. Men netop håb, altså hvad håb det er. For jeg tror, det er vigtigt, at vi lige sådan forklarer, hvad tingene de er, og hvad jeg mener med det. Håb, det er forventningen, eller et ønske om, at noget positivt, noget virkelig godt, det vil komme til at ske en gang i fremtiden. Selvom der ikke er nogen, kan man sige, sådan objektiv, sikkerhed på, at det kommer til at ske. Så det er ikke det samme som forventning. En forventning, det er som regel baseret på et eller andet rationale og nogle antagelser, som det er sådan her. Men håbet, det er, det er, at man tror på, at der sker noget positivt i fremtiden. Selvom der ikke er noget ligesom at tage det på. Og mange af de ting her, det kommer til at bunde sig i bund og grund i, hvilket verdenssyn vi har. Altså, jeg er kristen, så det ligger sådan lige til højrebenet. Men meget sådan et materialistisk verdenssyn, det er en måde, at man tror på, at materien, altså sådan det fysiske, der er her, som ligesom kan tage og føre rør på, min mave bliver lidt større, end da jeg blev gift, så der bliver endnu mere af den. Det er ligesom det eneste, der eksisterer. Og alle fænomener, altså alt, både bevidstheden og ens tanker, det kan forklares med eller som et resultat af materielle processer, Det her perspektiv, det kan faktisk påvirke menneskers følelse af håb og tro på flere måder. Fraværet af en transcendent mening, altså noget, der er større end os selv, ud over os selv. Uden tro på noget ud over os, så kan det materielle liv godt opfattes som uden noget dybere formål. Fordi hvad er der altså mere end det her? Eller meningen med det? Det kan også være sådan en følelse af håbløshed, da der ikke er noget højere mål, ligesom at stræbe sig efter. Der står også, det er en reduktion af bevidsthed. Hvis ens tanker og følelser, det kun er noget som sådan biologiske sådan mekanismer eller reaktioner, jamen så reducerer det ligesom oplevelsen af personlig betydning i os som mennesker. Og det kan ligesom også undergrave troen på, at vi helt sådan som mennesker har en eller anden unik værdi, fordi vi jo bare er tilfældige det. Og der er også en åndelig dimension, som selvfølgelig ikke er i det. Fordi uden noget åndeligt, og vi ser, at vi har et behov for noget åndeligt, så bliver troen overset. Og det igen kommer til at føre til tomhed, og mange, altså hvor det livet føles tomt og uden mening. Albert Einstein, ham tror jeg, de fleste af jer kender, han ser lidt vild ud. I hvert fald de billeder, han lukker øjnene, så ser man sådan et billede med sådan en fuldstændig sindssygt hår, mand. Det var jeg skal prøve at få den frisyr næste gang. Han siger noget klogt, synes jeg. Uden håb, så er der ikke noget liv. Fordi når man lever uden troen på en højere mening eller et formål, så kan det være svært at finde et håb. Fordi et liv uden tro, det kan være til en følelse af, at livet det kun handler om det daglige trummerum og rutiner, uden at have noget sådan langsigtet mål. Og forskningen den viser, at håb det har faktisk en direkte effekt på menneskers evne til at stå i modgang.
Og en undersøgelse, som blev gennemført af C.R. Snyder, det er en af de mest anerkendte psykologer inden for håbsteori. Han har påvist, at personer, der har et håb, de er bedre til at håndtere stress og opnå deres egne mål, fordi de ser udfordringer som noget, de kan overkomme. Psykologi, det taler også noget, der hedder eksistentiel krise. Det er noget, som opstår, når mennesker de mister deres tro på, at livet har en formål. Viktor Frankl, det er en af de overlevende fra under 2. verdenskrig, og som var på Auschwitz. Han var også psykiater. Han beskriver i hans bog, som hedder Man's Search for Meaning, hvordan mennesker, som ikke har noget at leve for, ofte oplever den dybeste form for lidelse. Altså, der er ingen håb eller mening med livet. Og det siger han faktisk, det var værre end at sidde på Auschwitz. Socialpsykologi, der er tro og mening, de har stor betydning for vores mentale sundhed og trivsel. Studierne her, de viser, at mennesker, som har en overordnet mening med livet, de har det bedre psykisk helbred, og de har også en lavere risiko for depression og for angst. Og eksempel på det her, det er også fra Roy Baumeister, der viser, at mennesker, som ikke føler, at deres liv har et formål, de har også større tendens til faktisk at udvikle mentale problemer senere hen i livet. Det er bagsiden af medaljen ved at leve i et sekulariseret samfund, hvor religion og tro det tit bliver overset som irrelevant. Så man kan komme til at få en ensomhed, eksistentiel ensomhed, fordi vi ikke har noget åndeligt fællesskab eller en højere mening at støtte sig til. Så kan man ligesom føle sig isoleret. Noget, som jeg virkelig kan relatere til, da jeg har brugt meget tid på det i et fængsel. Men hvordan kan det være, at et liv uden tro, det rent faktisk skal føre til håbløshed? Nietzsche, som siger, at Gud han er død, han beskriver en tid, hvor mennesket de vil miste sin tro på Gud, og så den objektive mening med livet. Og det her, det vil så komme til at føre til sådan en nihilistisk kultur. Nihilisme, det er troen på, at livet det er uden mening og uden værdi. Fordi ifølge Nietzsche, så er det her en eksistentiel krise, som fører til en følelse af håbløshed og fortvivlelse. Det er ikke noget, som jeg sidder og selv finder på det her. Det er noget, som videnskab, psykologer, de siger, at det rent faktisk er ved at leve i en verden, som vi lever med. Det er jo bare os. Der er ikke noget. For hvad sker der, når man slår sig, og man står helt alene? Du ikke har nogen venner, du ikke har nogen ting. Hvad skal man gribe ud efter? Hvad skal man gøre? Det er muligt, kommer også nogle spørgsmål herefter, når den her del af den vil være færdig. Fordi hvad er der i bund og grund, at de tror på? Hvilket verdenssyn er det, I har? Og har I måske overhovedet tænkt over de her ting her, at der rent faktisk er konsekvenser af den måde, som vi nu lever på en gang her i det her den her sekulariserede verden, som vi nu er i? Fordi tro, det giver os en mulighed for et fællesskab. Og det er en af de fundamentale ting i et menneske, for et menneskes trivsel. Sociale relationer og fællesskaber, det er forbundet med psykisk sundhed. Når troen på noget er større end en selv, og fællesskabet omkring det, det giver os en følelse af at høre til, og være en del af noget, som er større. Den videnskabelige tilgang til livets mening, det kan tit ses i modstrid med den åndelige. Psykologen Martin Seligman, han er kendt for sin forskning i positiv psykologi, og han har en teori om, at lykkens 3 komponenter. Han forklarer, at mennesket, som der er i stand til at engagere sig i aktiviteter, som giver deres liv mening, som i relationer, vil arbejde med et mål, der er større end sig selv, de er lykkelige. Lykke. Hvad er det? Mennesker, de tror tit, at vi skal få en masse ting. Hvis jeg får det her, så bliver jeg glad. Og hvis jeg nu bare lige får det her, så bliver jeg rigtig godt humør. Jeg kan huske, at jeg havde engang en idé om, at jeg ville gerne have en, Audi A6. Da jeg selv fik den, så var det faktisk ikke særlig fedt alligevel. Så tænkte jeg, så skal jeg have BMW X5, de lige udkom med en bil her lige omkring 2000, år 2000, det der skifte der. Og der tænkte jeg, så skal jeg have den. Og når man får sådan en fornyelse, så tænker jeg, den er faktisk ikke fed nok, så jeg sender den lige til Hartke, så tuningsfirma i Tyskland, og så får jeg lige 100.000 euro, og så kan jeg lige pippe den lidt op.
Så får man så klager derhjemme, fordi når man tænder bilen, så er vinduerne ved at blive suget ved naboen og sådan nogle ting, så man skal parkere den 100 meter ned ad vejen. Men stadigvæk, altså ligger og kører rundt i den, heller ikke rigtig noget, vel? Det er bare igen det der, man får en masse ting, og man tror, det gør en lykkelig. Men det gør det på en grund, ikke? Jim Carrey, han siger noget klogt. Han ville ønske, at alle mennesker, de fik oplyst eller opfyldt alle deres inderste ønsker, alle de ting her. Fordi så vil de virkelig se, hvor tomt det er. Fordi det er ikke løsningen på det. Og det er ikke bare ham. Altså det er Rockefeller, det er mange altså kendte mennesker, de siger det der, altså. Jeg troede da, hvis jeg nu fik mange millioner mennesker, de idoliserede mig alt muligt, de blev rockstjerner alt muligt. Når det her det endelig kom, altså, så har jeg fat i den lange ende, så er jeg lykkelig, så er det hele her. Men mennesker, gang på gang på gang, de beskriver bare, når du får de her ting her, det er ikke løsningen på det. Det er ikke det, der gør det. Man lever i en illusion, om man tror, det er det. Og videnskaben forklarer det. Mange mennesker, som lever uden tro, de oplever sådan et moralsk vakuum, man kan sige der, fordi hvad er rigtigt? Og hvad er forkert? Hvis det ikke er nogen sådan højere instans, man kan sige, at følge, så kan det ligesom være svært at finde sådan et fundament for ens egen moral og så etik og adfærd. Ikke? Og socialpsykologien, de har også forskning påvist, at religion, det spiller ikke bare en lille, men en væsentlig rolle i at forme vores moralske overbevisninger. Fordi uden tro og basere sin moral på, så kan man ligesom føle, at vores beslutninger i bund og grund, så har de ikke noget dybere, vel? Altså. Og det kan gå hen og føles usikkert. Som jeg startede med at sige, et liv uden tro, det kan føre til en følelse af håbløshed, tomhed, meningsløshed og eksistentiel frygt. Ja, 20 sekunder igen. Men jeg vil gerne have prøvet så lige at tænke lidt over, i hvert fald lige det første stykke tid efter, har jeg ikke sådan lige snakket med andre, men bare lige måske lukke øjnene, eller stå på et ben, eller hvad jeg har lyst til, og bare lige sådan tænke over sådan lidt, hvad er det, jeg tror på sådan, i bund og grund, hvad er det? Og så måske lige bagefter sådan tænke over, har jeg måske nogensinde tænkt over, altså lige tage skridtet længere, og så tænke over de ting her. Og så kan I snakke om, hvad der I tror på, og hvordan det påvirker dit syn på livet. Og hvordan du vil have det, hvis du ikke har noget at falde tilbage på, når livet det bliver svært. Og tror du overhovedet, at det vil kunne give mening, og så have en tro på en Gud. Det må jeg gerne sådan prøve at lige sidde og reflektere lidt over, og så tænke lidt over. Så jeg slukker for lyden. Kan du sige spørgsmålet en gang til? Ja, det kan jeg godt. Ja, hvad er det, du tror på, og hvordan det påvirker dit syn i livet? Altså, enten hvis så kan være den, du sidder for kristen, så kan de forklare det. Så kan det også være, det ikke er. Hvad tror du så på? Jeg tror på ingenting, jeg tror på det og det, og hvordan det påvirker dit liv. For eksempel som, når livet bliver svært, du mister en, du står tilbage her. Hvad gør det ved det, når du står der? Forstår I, hvad jeg sådan, okay, ja. Og hvad det betyder for dig at tro på noget, eller hvad det giver dig. Eller måske mangel på det, kan man sige. Og som jeg sagde først, lige bruge tiden til lige at se ind af, og så lige tænke over, om jeg nogensinde havde tænkt over de ting, som jeg sagde, med det livssyn her, det rent faktisk kan få de her ting med sig. Og hvad det er, jeg selv tænker og tror med de forskellige ting her. Så det kunne lige bruge dem nu på nu. Ja, nej, jo, hov. Der er ingen lyd igennem, eller hvad? Hallo? Hallo? Ja? Hallo? Ja? Jo, her. Der var lyd der.
Ja, jeg skal lige finde tiden. Hvordan er det? Stopur. Så. Vi har masser af tid, så jeg tager ikke glas vand. Nej. Jeg håber, I havde nogle gode snakke. Hvad det hedder derinde. Men inden jeg bare lige går sådan rigtig i gang med det her, så er det bare lige helt hurtigt sige sådan, jamen hvad har videnskaben også en mening om, hvordan det her, det står til som jeg tror. Og så, ja, det har de. Hvad det hedder, forskning fra John Hopkins University og andre universiteter, det viser faktisk, at religiøse mennesker, de har en lavere forekomst af depression og angst. De har en indre fred på grund af troen på det højere formål. Det er videnskabeligt vist, at de kommer hurtigere igennem, igennem sorger, igennem smerter, efter operationer og sådan nogle ting, kommer ud for mindre ulykker. Jeg ved ikke lige, hvordan de laver de her undersøgelser. Det er man gået, men det er rent faktisk bevist. Jeg synes, det er vildt. Jeg gør. Neurovidenskaben, den viser, at tro og religiøse ritualer, det har en beroligende effekt på hjernen, fordi den aktiverer de samme områder, som der er forbundet med følelsen af velvære og med lykke. Jeg synes, det er sindssygt. Socialpsykologer, de har påvist, at troende mennesker har en højere grad af livstilfredshed, fordi de føler, at deres liv har et større formål. Og det igen støtter det, når man tror på Jesus, det hjælper mennesker med at finde mening og glæde og modstandskraft i livet. Min kone er socialrådgiver. Det siger også, at folk, der har tro, jamen, det er bevist, selvom det godt nok bare noget, det ikke findes, det er placebo, de siger. Men så er det bare sådan at sige, skal hele ind til benet. Jamen, hvis det så bare var, noget man bilder sig selv ind, og resultatet rent faktisk er noget, der er bedre, jamen hvorfor så ikke gøre det? Ja, men det er fordi, jeg kan ikke tro på en Gud, men han er fuldstændig stjernepsykopat, men er det ikke noget med, at Gud han sørger for, at Abraham han skulle ofre sin egen søn? Hvor er kærligheden inde i det? Ja, det skal jeg lige fortælle jer. Dengang, den almindelige måde at tilbede en Gud på, det var, at Gud var ikke en, men de var fjerne, de var vrede, de var sure alle guderne. Og hvordan mildner man deres vrede? Offer, ikke skære i sig selv, give blod, offer, korn, hvad er det mest dyrebare, vi har? Det er vores børn, så lad os brænde dem, og så give dem til guderne. Så dengang Gud kommer og taler til Abraham, der taler han på ham i øjenhøjde. En måde, som alle mennesker kan forstå på. Abraham, ja, du skal lige ofre din søn. Ja, selvfølgelig, det er det, man gør. Det er den måde, man tilbeder en Gud på. Lad os så skal til at gøre det, råber Gud for, hey, stop, man, når du er fuldstændig væk fra vinduet. Selvfølgelig skal det gå for din søn. Se der, der er dyr, slag det. Og så går det hjem og spiser det her med din familie, og det er en fredsoffring, som du skal vide, at guderne er ikke guderne, men Gud er én. Og Gud er ikke fjern, men Gud er nær. Og Gud er ikke vred, men han giver fred, og du skal hygge dig og spise det her sammen med din familie. Fordi så kan de andre se, at det her, det er den måde, som Gud han er på. Så er han jo ikke vanvittig lige pludselig. Men så kom det endnu mere her med Jesus, hvor han kom. Fordi kristendom er så meget anderledes end andre religioner. For de andre religioner, det er menneskers stræben og gør alle mulige ting, for til sidst at blive varet på en skål, og så enten det ene eller det andet. Og kristendom, det er fuldstændig anderledes. Der er det Gud selv, der har lavet alle regler og krav og ting, der er til det. Han kommer selv ned og giver sit liv og tager den straf, som vi skulle have taget for at komme hen. Vi får det hele kvit og frit. Det er en gave fra Gud. Og igen her er kristne også andre end andre religioner. Ja, det er rigtigt. I Island der er Gud også tilgivende. Men han er ikke retfærdig. Fordi du kan ikke bare tilgive noget, uden at ligesom også, hey, det er da ikke bare, hvad med, han har slået min mor ned, men der skal da, jamen han er tilgivet, Der er ligesom også en retfærdighed, der skal ved det. Det finder du kun i kristendommen. Det finder du kun i Jesus. Og Gud han er relaterbar. Han er gået rundt på jorden. Han kender til at blive, gå igennem det mest syge, korsfæstet. Det er en af det er den værste måde at så blive slået ihjel på. Du dør simpelthen af smerte og udmattelse. Fuldstændig sindssygt. Jeg ved ikke, om I så Passion of the Christ, ham Jim Caviezel, dengang han skulle prøve det, han var nærmest ved at krasse af, bare kun sådan en fake korsfæstelse. Det er de ekstreme Gud, han gik til, for at vi kunne bemøde ham. Fordi han elsker dig. Og Gud, han er god hele vejen igennem. Jamen, det er jo ikke korrekt, det der står i Bibelen. Det er jo ikke videnskabeligt og alt muligt andet, hvor jeg tænker sådan lidt. Jeg bedømmer ikke min kone ud efter, hvor hurtigt hun løber, sammenlignet med en gepard. Den løber 114 km/t, siger min datter hele tiden. Jeg ved ikke, hvor hun er det fra. Det er nok rigtigt, sådan hun siger det. Så hurtigt løber min kone ikke.
engang i nærheden af det. Så hvis jeg bedømmer hende efter at løse som gepard, det er jo ikke at være fair over for hende. På samme måde, hvis hun skriver et brev til mig, og så bedømmer du ud fra, at det er jo virkelig en dårlig kogebog, det her. Fordi det er ikke en kogebog. Det er et kærlighedsbrev, hun skriver til mig. Så det med at tage ting, som de er, det er ikke videnskabeligt tidsskrift, Bibelen og andre ting. Det er den måde, hvor Gud han møder os for at fortælle os, hvad fejlen er, hvad løsningen er, hvem han er, og hvem vi er. Det er det, den fortæller os. Så dømt den ud fra alle mulige andre ting, det er heller ikke fair. Det er håb, han giver os. Håbet om, at vi ikke er alene. Om, at han elsker os. Om, at vi har en fremtid. Vi skal være sammen med ham. Vi skal være evigt glade eller lykkelige. Den har jeg tit tænkt over, den her. Evigt. Altså, jeg kan huske, da jeg blev gift. Det var en stor dag, skal jeg hilse at sige. Men det faldt mig sådan lidt hen, ikke? Altså, det er jo ikke sådan helt det samme. Altså, ikke fordi jeg elsker hende, det er ikke det. Nu, jeg håber ikke, det her det kommer forkert. Jeg håber, jeg forstår, hvad jeg mener. Sådan at man er lykkelig over en ting, men den er ikke vedvarende lykken. Det er sådan, den går væk igen. Man får en ny ting, ja, så er jeg ikke så begejstret for det igen. Vi skal være evigt lykkelige og se ham, som han er. Men så kan godt være, der er mange ting, som man ikke rigtig ved, og man rigtig finder ud af alt muligt andet. Men det er ellers også ligegyldigt, er det ikke det? Fordi jeg tror på, at vi har en Gud, som der elsker os. Jeg tror, at vi har en Gud, der giver mening og håb. Hele mit liv før tiden, det brugte jeg seriøst. Kun på stoffer, byture, alt, altså for hele tiden bare for at få et eller andet. Altså, det var virkelig bare tomt. For jeg har aldrig sådan troet, at jeg er noget værd som et menneske. Jeg var sikker på, at hvis mennesker fandt ud af, hvem jeg var, så er ikke nogen, der forbinder med mig. Fordi hvem var jeg for det første? Hvad havde jeg sådan blevet ind med? Jeg var også ret sikker på, at det ikke nogen, der kunne elske mig. Jeg ikke havde noget værdier. Sådan ting. Det var jeg 100% sikker på. Det er den måde, jeg levede mit liv på før tiden. Da jeg er inde i fængslet, tager jeg fat i Bibelen og læser den. Det forandrer fuldstændig min måde at se mig selv på, min medmenneske omverden, det hele. Det er ikke bare sådan en lille om det er alt. Jeg ser for første gang nogensinde hele mit liv, jeg elskede. Jeg har værdi, og jeg er noget værd. Fordi vi har brug for det åndelige. Hvad mener du med det åndelige? Det er fysisk. Alt er lige sådan fysisk. Jeg kan ikke stille mig op på vægten hjemme og sige, skat, se mand, jeg har taget 5 kilo næstekærlighed på, og 700 gram selvbeherskelse. Det måles ikke på en vægt. Det er sådan det, man kalder det åndelige. Sådan, Bibelen bruger sådan, tit sådan nogle begreber som sådan, åndens frugter, sådan kærlighed og glæde og fred og venlighed og tålmodighed og godhed og sådan nogle ting. Sådan de dyder, det er sådan det åndelige. Og for at forstå, hvor vigtigt det åndelige det er i vores liv. Jeg har 2 børn. Jeg har sådan set 3. Hvad det hedder, og så muligvis nogle andre ikke kender sig, det ved jeg ikke. Hvad det hedder, men jeg har i hvert fald, sundhedsplejersken kommer ud og tjekker de børn her. For at se, om de er omsorgsvigtige. Det kan de se. Og det her, det er helt bogstaveligt. Det lyder måske sindssygt, men et spædbarn, det overlever ikke, hvis det kun får modermælk. Så dør det. Og jeg tænker, Martin, hvis I kender sundhedsplejersken, spørg det jo. Det skal have noget åndeligt. Det skal have øjenkontakt. Det skal have mimik. Det skal have berøring. Fordi hvis barnet ikke får det, så hvis den der dør. Det skal have kærlighed. Og det er helt seriøst det her. Og hvis det er livsnødvendigt i spædbarns liv, hvor vigtigt, jeg tror jeg sikkert også det er i vores liv, at få de ting her. Der er lavet forsøg op gennem historien. 4 jeg lige kender til. Nogle gange, når man sådan sidder og kigger tilbage i historien, så tænker man, hvad i alverden gik det lige igennem hovedet på ham der? Altså, men der var i hvert fald en fyrste her i 1200-tallet, en af de 4 eksempler. Han fik den her geniale idé, synes han, at hvis vi nu tager hele den landsby her, isolerer alle børnene. Kvinderne får masker på, så de ikke kan se dem. De må ikke tale til dem. De må overhovedet ikke sige et ord til børnene. Og så får de selvfølgelig bare brystmælk, ikke? Fordi når de børn har vokset op, så begynder de at tale sprog som i paradisets have. Altså, I kan godt høre, at han var ikke helt rask ham der, ikke? Hvad tror I, der skete med alle de børn her? Der var ikke et eneste af dem, der overlevede. Fordi det kræver det åndelige. Det fik det ikke. For et stykke tid siden var der en dokumentar på DR, sådan med det gamle USA og Rusland, oplysning det, børnehjem, Moldova og sådan nogle ting. Børnehjemmene der,
De første par rækker af børn, de har lige fået, hej, du ved, sådan lige, ikke? De var smadret, ødelagte, ikke eksisterende, og resten af børnene, de døde. Fordi det er ikke kun det fysiske. For Bibelen siger, at mennesket skal ikke leve af brød alene, men det, der udgår af Guds mund, det ord, altså det åndelige. Og igen her er Bibelen fuldstændig unik. Igen er Jesus helt unik her. I hans kærlighed til os. For den kommer ikke af sit liv frivilligt, fordi han elskede os. Så derfor hedder evangelie, det gode budskab. Du er allerede elsket. Du er fri for at skulle gøre noget, acceptere, præstere et eller andet for at få Guds accept og kærlighed. Den har du i kraft af ham, af Jesus. Igen fuldstændig anderledes end alle andre religioner. Du har hele pakken her. Kærligheden, hvem der du virkelig er. Fordi den måde, jeg så mig selv på før tiden, det var meget som du dum, grim, fed, håbløs, ulykke. Altså virkelig sådan, jeg så mig selv i spejlet og gav mig selv værdi. Okay. Jeg har brugt det her eksempel mange gange. Hvis det er en 1000 så sådan, hvad så, idiot, sådan kaster den i gulvet og tramper på den. Så lidt nogle gange, som vores menneskeliv kan føles, ikke? Knust, ødelagt. Det er jo ikke sådan, hvis jeg går ned i Rema bagefter, skal jeg ikke købe noget for sedlen, fordi den ikke er noget værd. Eller den lige pludselig kun er 25% værdi. Fordi sedlens værdi ligger i, hvad der bliver sagt til den, hvad den har været igennem eller udsat for. Men det ligger i, at det er en seddel. Og sådan er det også med os. Din værdi, den ligger i, hvad du har været igennem, hvad du er udsat for. Siger til dig selv, eller hvad andre siger. Men den ligger i, at du er elsket og uvurderlig. Højt agtet af Gud. Fordi det er sådan, han er. Det kan jo svært nok at få ens kammerater til at tage opvasken for en. Og dem vælger vi alligevel at stå på hovedet og springe og gøre dem andet for. Men nu kommer universets skaber her, præsenterer sig selv for dig, giver sit liv for dig, tortureret for dig, hænger på korset, han kunne bare hoppe ned. Men han blev der af kærlighed til dig. Og jeg giver dig livet som gave. Som videnskaben siger, en følelse af velvære, lykke. Fordi de ting inde i hjernen, der er som religiøse ritualer, de aktiverer de samme områder. Det er bevist, at det giver formål, at det giver mening, det giver tro, det giver fællesskab. Der er evidens for den positive indflydelse i dit liv. Det er det troen kan, og det er det Jesus han kan. 12 minutter. Ej, det er, hold nu op, mand. Fæld din tårer fod. Nej, det er jo imponerende. Den klarer jeg lige. Der er jo lige 2 sekunder for meget, ikke? Men det... Jeg sprang lige på linje over, så okay. Nej, hvad det hedder... Jeg vil gerne have, hvad det hedder... hvordan det ser i dit liv, eller vil det se ud? Sådan lidt her. Hvis du lige ser det igennem troens briller, vil det ændre dit perspektiv her på livet? Eller udfordringer i livet? Hvis du nu så det selv lige pludselig, hvis du ikke er troende, så tænk dig, hvis jeg nu gjorde det her, vil det gøre en mening? Hvis jeg lige så troens briller på, vil mit liv måske se anderledes ud? Vil det have nogle positive ting? Og hvis du så er kristen, jeg så forklare, hvordan jeg har gjort det der. Betyder det noget for dig at have noget at tro på, der er større end dig selv? Nej, du er politiet. Jeg er ikke bange med, som jeg gør siden. Det er ikke noget før, hvis I så en politibil flere efter kommunen, det var sådan, slap bare noget på, jeg ikke må have. Jeg har man ikke sådan. Politiet er jo faktisk hjemme og banke på os juleaften, mand. Det var min kone, der ville have fat i. Fordi jeg er fuldstændig idiot. Jeg skulle med en affald, det var lukket på gennemsnit. Jeg tænkte, jeg tager bare posen, men nu er vinduet. Det ved jeg godt, jeg er præst, og det gør man ikke sådan noget der. Men det gør jeg så. Hvad det hedder. Så de står og banker på, og jeg trækker ikke mine, de snakker med hende, og jeg tænker, hey, hvad er hun nu lavet? Så jeg kan godt høre, at de står der og snakker om det affald, så man kunne sige, hey, det er faktisk mig, det her. Så i stedet for at få 3500 bøde der, så endte det med, at jeg selv kunne fjerne det, og så smed det i skraldespanden bagefter. Jeg har ADHD, og har fuldstændig glemt, hvad formålet var, jeg vil sige med det her. Så det må I lige undskylde. Sådan er det. Ja, tak skal I have. Nej, hvad det hedder. Hvordan kan troen på Jesus som frelser ændre den måde, som du ser livet på? Eller hvordan kan gøre en forskel i dit liv? Eller andet. Vil I prøve at tale om de ting her? Ja. Gud er god. Helt seriøst. Det har fuldstændig forvandlet mit liv. Ikke bare sådan lidt. Og ikke fordi man ikke kommer for dårlige ting. Altså, jeg har lige gået gennem et kraftforløb. Altså, hvad hedder det? Der var 9 måneder hen, eller 9 uger hen, min kone fik ondt i maven, og var hasteopereret, akut på indlagt, og fjerne æggeleder og barn. Det er ikke fordi, man ikke oplever svære ting. Men når vi kommer igennem de her ting her, så går Gud med ind igennem.
Det kan godt være, du ikke lige føler, når du står i det. Min datter, hun falder og slår sig. Jeg løfter hende op og trøster hende. Skat, rolig, jeg er her. Hun skriger stadigvæk som stod en gris. Men jeg er der. Og hun mærker måske ikke, det lige der. Det kan godt være, du føler, du er alene. Men Gud, han er der. Det kan godt være, du føler, han er langt væk, men han er nær. Det kan godt være, man føler en masse ting. Men han er der. Og han venter bare på, at du banker på og åbner dit hjerte, så han kommer ind til fællesskab med dig. Giv ham en hånd.